Glædelig 15. december. Har du fået givet den gas med din popcornsliste og din beslutningsliste? Har det været let, eller har det faktisk været en udfordring? I dag der skal vi tale lidt om forventninger og taknemmelighed. Vi kan jo have sindssygt høje forventninger til, hvordan tingene skal være. Og vi kan nærmest komme til at have så høje forventninger, at vi kommer til at nærmest være i kontrol over hver eneste minut, der går. Men i realiteten, så kan vi ikke forvente os særlig meget, end at bare være i nuet og ligesom være til stede i det, der sker. Fordi det handler faktisk ikke om det, der sker for os. Det handler om det, vi tænker omkring det, der sker for os. Jeg kan huske en juleaften, hvor jeg havde mega høje forventninger til, at det skulle bare gå smooth, og tingene var bare i orden. Jeg havde bare købt den lækreste and, og den skulle grilles, og det skulle dufte helt vildt godt, og vi havde gæster, og alt var bare perfekt. Lige indtil der faktisk gik ild i grillen. Og det var lige før det futtede taget af vores hus, fordi der var så meget andet fedt. Og hvad kunne jeg så have gjort? Jeg kunne have tænkt, nej, det er bare mega dårligt, og få nogle rigtig, rigtig dårlige følelser, og blive mega ked af det, og begynde at skælde ud i det resultat, der så vil være, at det vil blive en rigtig, rigtig trist aften. Så det eneste, man kan gøre, det er faktisk egentlig, selvfølgelig bliver der lige sådan lidt men det der med hurtigt at vende og sige, ej, jamen, der var simpelthen ikke noget at gøre ved det. Altså, vi kunne ikke spise den her and her, den smagte jo af det her ild og gas og alt muligt, så det var fuldstændig uspiselig. Men det vi kunne, det var, at vi kunne selvfølgelig spise salaten og kartoflerne og sovsen, så der var rigelig sovs. Og så kunne vi være taknemmelige. Altså det der med at være taknemmelig for, at vi faktisk var sammen med vores familie og gode venner, og at det faktisk blev en rigtig, rigtig god aften. Opgaven i dag vil være det der med, hvad er det, du forventer af julen? Og hvis det så ikke lige bliver, som du havde forestillet dig, hvad kan du så lige gøre i stedet? Og det man kan gøre, det er i hvert fald at skrive ned hver dag, hvad man er taknemmelig for. Taknemmelighed er den højeste vibration i verden. Så når vi er i den, så kan vi faktisk ikke være bekymrede, eller bange, eller irriteret, eller angste. Så er der faktisk kun taknemmelighed tilbage. Og der er jo ikke nogen jul uden julegodter. Og denne her gang, der er det noget med nogle julegodter, der er på spil. Så husk lige at hoppe ind i Facebooken og lige del lidt, eller i hvert fald melde dig ind i Facebooken. Så er der både en mummelkop nu, og en dagbog, og nu julegodter. Og det vi skal huske, det er, at familielivet, det er ikke noget, vi får. Det er noget, vi skal skabe. Glædelig december.